Velkommen til den her uges tip. I dag der skal vi en tur ned i bunkeren igen, og opgaven i dag det er at få strøget sand helt fra bunkeren og ind over grin. Hvis du gør det, så skulle der gerne være masser af fart i køllen, og så skulle bolden også gerne komme med ud. Så kig med herover. Så når du er i bunker, så se om du kan få slået sandet med helt ud. Så får du masser af fart i køllen, så kan du få højde på din bunkerslag og komme nemmere ud. God fornøjelse.